Så vi er tilbage endnu en gang. Jeg er færdig med at skrive med Misty, kinda. Så siger jeg og straks skriver og svarer hende igen. Hvorfor det er de her tre? Nu er bare skal kigge efter sådan en grøn ting. Oh, sådan. Det er mig. Jeg ved ikke. Jeg er vist bare forfærdelig til at falde træer. Fordi de vælter ikke. Nej, vi kan skubbe den, så den vælter den. Næsten rigtig langt. Og nu bliver det tåget. Så, kør! Så kører vi. Jeg vil ønske bare, jeg kan ikke bare samle den her op. Den ruller sig rart. Jeg har ikke set en skid for den. Kjert vej! Hvad er den her vej, så jeg kan komme ind? Ja! Jeg vil sige, jeg har den. Den er vist ikke helt enig med mig. Stop med at rulle tilbage! Hvad fanden? Jesus. Nope. Kan jeg ikke dreje rundt igen? Fint. Ja. Rul op til mig. Nej. Kan jeg ikke hapse den nu, hvor den står skævt? Den står balanceret. Den skræn er i vejen. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Skub. Det var bare nogle tisk. Nej! Nej! Skål den anden vej! Ja ja, sådan der. Nej. Den der vej! Åh, nu. Nu sidder vi fast på et træ. Men i hvordan fik jeg den i den vinkel? Hvordan fanden? Lykkes det mig? Har jeg det? Skal jeg lige op først? Inden jeg jubler for meget. Jamen, hvad nytter det at have træet, hvis jeg alligevel ikke kan komme op, ikke? Sådan der. Op så snabbt. Så kører vi. Yes. Ja, ja. Nå, hvordan ruller vi så den her ned? Kan den gøre det selv? Hvis jeg bare slipper den?
Det var jo pludselig meget nemmere. En hel del nemmere. Sky, du bliver ved med at sige, at jeg har beskeder. Jeg har set dem. Hvor er den? Hvor er ringen? Op! Op! Okay. Haps. Hvis du kvartier foran et træ, så kommer du op i træet. Sådan er det. Stop! Shit. Jeg er ikke der. Hvis man bare leder længe nok, så kan man sgu nok godt finde det. Åh, den vælter selv. Så kommer jeg og henter dig. Anden vej. Så gør vi. Det gør vi ikke. Er det her? Nej, det er sidelæns. Næh. Ja, det fungerer ikke rigtigt. Så fast i en træstup. Dem kan man vist også fjerne med en træstup fjerner. Hvilket ligger lidt i navnet. Men lige nu så skaber den jo bare problemer. Det gik så godt før. Kom nu, drej. Drej op forkerte vej. Jeg er den sidste, den aller sidste træfarmer. Alle andre træfarmer har givet op. Det kan jeg nu egentlig rigtig godt forstå, når jeg kører med mit træ. Det her, det er logik, folkens. Det er sådan her, man gør. Sådan fungerer det. Kom så. Haps. Jeg synes ikke, jeg får nogen penge. Jeg ved ikke... Jeg er så meget vant til at handle i dollars, så synes jeg bare, at jeg får meget mere. Lad mig gætte, det kan man ikke ændre herinde. Nej. For det kan man ikke det. Nå, han er så snart tømt igen. Nå, men han gør det her. Suk! Run. Hold nu op! Hold op! Oh, der var den.
er den rigtige vej. Vælt! Nu kan jeg træde træ igen. Vælt. Åh, oh, den triller. Så. Det gælder om at få det i en vinkel, hvor man kan køre med det. Det i sig selv er svært. God dang it. Slip træet. Der kommer til at være rigtig, rigtig mange træstubber, jeg skal have fjernet. Nå, lad os se. Hvor er min grønne cirkel? Eller blå cirkel, det kan. Skubbe den ud den rigtige vej. Kunne vi ikke? Niksen biksen. Så må vi jo trække den ned. Så er der ikke så meget andet at gøre. Sneer det. Jeg tror det sneer. Der flyver et hvidt på skærmen nemlig. Jeg sidder fast i en træstup. Ja, det der, det kan godt gå ind og blive problematisk. Sådan der. Så kører vi. Bak. Bakke. Alt det her, det går lige efter planen, indtil vi vælter. Åh, oh, træstup. Det er heldigvis væltede man den rigtige vej. Så det er jo super. Den der måde, vi kører på, bare mæau, sidelæns. Åh, oh, vi drejer forkert vej. Der er udsat. Slip. Nå, skal vi se, hvad der er på udsat? Sådan noget her er på udsat. Sådan noget har vi ikke brug for. Noget har vi ikke råd til. Det er en kold tid, som vi lever i.
Vi kan købe en traktor mere. Holdt! Slip den. Sådan der. Fik den. Det er noget af et e-mandsarbejde. Det siger jeg sgu gerne. Nej, jeg fældede et træ i vrede. Det er helt glemt. Søs! Vi venter på, at det sælger bedst. Så kan vi sælge det hele. Så skal det lige gå rigtig, rigtig langsomt. Hvor langt væk ligger det? Bare lige, er det ikke det, vi har stået og lavet så latterlig meget af? Nej, det er kanoner. Så er det lige meget, så kan vi godt spille tiden om igen. Nå, vi er nødt til at slutte episoden her, folkens. Tak fordi I gad os med. Hvis I har flere gode fif eller lyst til en dag at være med, så skriv en kommentar. Woohoo!